Mit navn det er Claus Clausen, og jeg er ansat eventmanager i Viking Atletik. Vores primære arrangement det er Etap Bornholm, og det er det, som jeg beskæftiger mig med det meste af tiden. Men udover det, så har vi også små 15 andre events, som vi laver i løbet af et år. Destination Bornholm er en meget vigtig samarbejdspartner for Viking Atletik, og vi har nogle rigtig gode relationer til dem. De markedsfører vores arrangementer på rigtig god vis, og især en reklamevideo, som præsenterer Etap Bornholm rigtig, rigtig godt, har de produceret for os i år. Det er vi rigtig, rigtig glade for. Altså, jeg kan jo rigtig godt tænke mig, at vi fik et eventsekretariat, det sted, hvor at man kan henvende sig som arrangør og så få hjælp til at udvikle nye events til på Bornholm. Det tror jeg, det ville kunne give rigtig mange flere turister. Jeg kunne også godt tænke mig, at man fik en portal, et sted, hvor at der udelukkende beskriver idrætsevents og måske andre også kulturevents, hvor der så er mulighed for at linke videre til, hvis man ønsker noget overnatning og så videre. Men altså, fokus det skal være på events. Jamen altså, vi er nået til den erkendelse, at Etap Bornholm kan ikke blive større. Altså, vi har ikke plads til flere deltagere, end der er i dag, cirka 2500. Men vi kunne godt tænke os at udvikle de andre events, som vi laver. Der skal vi så hente deltagere fra den anden side af vandet. Og den markedsføring, der skal til for at gøre det, jamen, der kunne jeg godt tænke mig, at vi fik destinationen med ind over, så at vi kunne få rigtig mange flere turister til øen.